Kom igen. Kom med hjem. Løb. Mirak, pas på dig, Mirak. Kom, Fred. Kom ind i feltet. William er der. Christian, løb nu, når de andre har bolden, Christian. Så var der pause bagefter. Over til de modstandere, Christian. Over til de modstandere. Det er udmærket, William. Rolig. Fortsæt. Godt ubud. Kom, Christian, så er det din mand. Kom, Christian. Vent om at løbe. Godt prikket. Godt nu. Færdig lavet, Burlund. Sådan. Drenge. Kom, Nielsen, op til ham. Op nu. Godt lavet, Frederik. Kom, Christian, løb, Christian. Ind og dæk de Især, kom nu, Niklas. Find nu rummet med det samme. Der er så plads, William. William, der er masser af plads til at vende. Kom, Alex. Alex er deroppe. Alex er der, hvis vi fanger den. Kom, næste. Kør. Kom, Frederik, kom. Med ned. Pas på, Nielsen. Rul, Olli. Godt, Joe. Kom igen. Det er også fint. Godt, Nielsen. Ej! Nå er det godt. Kom, Alex. Så Alex. Godt løbet med. Kom op, Rolig. Der er ikke det umod. Efter, Oscar. Efter. Kom, Joe. Kom igen. Karina, slap nu af. Kom igen. Den hopper. Kom igen. Baglæns. Støtte. Fred, gå nu ned, Fred, gå nu ned og tag en af dem. Fred, så de ikke bare spiller jer rundt. Hvad lavede jeg på? Op til Fred, Joe. Op til Fred, Joe. Okay. Kom med igen. Har vi lavet Markus? Kom igen. Tak. Det er ikke hippien, det er ham, der er. Der er to. Kom, Joe. Nej, det er ikke. Kom, Joe. Kom bare, Nielsen. Det er en dreng. Ja. Hjælp ham! Mirak! Spil nu for helvede! Mirak! Du stopper ikke, så diskuterer. Spil nu videre! Altså hvis du flækker, så skal du nærmest råbe det sådan hver... Så skal du nærmest råbe det hver 30. Kom, Joe, og bare op og pres, Joe. Kom, Oscar, rolig. Oscar, bliv bagved. Oscar, træk bag! Ja, Oscar, med. Hvor er det op? Hvor er det strøm? Fred, nu skal jeg falde ned. Fred. Jeg så det var en anden. Kom med, Mirak. Mirak, modsat, Fred. Kør! Kom, Fred!